Godmorgen igen. Lad os komme op af den her stol, det der jeg får ondt i ryggen af. Mit morgenvideo er lige ved at blive uploadet. Så skal vaske tøj. Så skal bare op som det her næste 100, lidt over 100 dage. Indtil for eksempel 1. april. Og jeg skal lige have gang i min ryg. Så, men jeg så kom igennem weekenden, så blev nødt til bare at se lidt positivt på det. Jeg synes, det virker lidt varmt. Jeg kan ikke glemme at slukke ned. Ja, det har jeg hurtigt mærket. Der er simpelthen meget varmt. Må lige tjekke alle radiatoren igen. Jeg glemmer at tage varme af. De er søvndrunget ind. Og varme af der. Var der simpelthen så meget varme på, at jeg kunne mærke det på min ben. Jeg har bare ben. Nu tager jeg lige tjekke radiatoren, for jeg glemmer at tage varme med, fordi jeg er så søvndrukket om morgenen. Så varme af der. Varme af her. Så det er så bare mandag, men altså jeg har ikke haft en weekend, hvor jeg har været fuld fredag og lørdag og brugt flere tusind kroner og sådan noget. Så altså jeg har jo ikke fået penge torsdag, og så har været i byen fredag og lørdag og drukket mig fuld og ligget tømmermænd hele søndagen. Så vågnet op nu her, helt smadret. Og brugt 2-3.000 i weekenden, det har jeg jo ikke. Så har jeg ikke haft penge til mad. Så har jeg slet ikke haft nogen penge. Og så har jeg sikkert også brugt penge på min kaskredit. Så det må jeg ikke gøre nu. Jeg kan godt gå i byen og sådan noget. Det skal bare være min egen. Det skal ikke være de der gældpenge. Men inden jeg begynder at gøre de der fjollede ting, synes jeg, så kan den gæld ned på 0. Og spare lidt op og sådan noget. Og få købt nogle af de ting, jeg mangler mig snart. Så længe jeg holder mig ædru, er det jo fint nok. Det er så jeg bare tilbage til det gamle der. Så bare til det gamle, så skal jeg helst ikke være her. Når jeg begynder at drikke meget øl igen og være fuld og sådan, så skal det ikke være her. Ikke her, hvor jeg bor. Her skal være et andet sted, så. Så er det ikke sikkert, der. Jeg kommer videre så. Nej, så skal det være i udlandet, men jeg er heller ikke vant til at rejse. Altså, jeg kan ikke bare så rejse en tur til Jylland. Jeg kan ikke bare drikke mig helt vildt fuld. Og jeg er et eller andet fremmed sted, et eller andet fremmed by i Jylland. Hvor jeg skal passe på mine rygsæk og ting og på og alt muligt. Kan jeg godt drikke mig helt vildt fuld, ja. Jeg er også kendt YouTuber, når jeg har fremmede mennesker, der genkender mig. Og fremmede mennesker, som kommer hen og snakker til en og sådan. Nu skal jeg lyse. Altså, må lige finde ud af, jeg ved ikke, hvad jeg gør lige nu. Jeg skal ikke på druk og drikke mine flere tusind kroner op og sådan noget. Så vil jeg hellere købe nogle af de ting, jeg mangler sådan. Jeg skal i hvert fald have en mere hurtig computer, men det er jo så 6-7.000 kroner, vi snakker om. Og der er altså kun. Jeg tror lige, at der på den der kasker, dit nummer 1, den er lige gået op på 7.500 og sådan noget. Men det er så også taget et halvt år. Det er taget over et halvt år at få den op, så det gør jeg simpelthen ikke. Jeg tømmer ikke den der kaskredit nummer 1 og køber en gamercomputer, for så stiger mit afdrag 400-500 om måneden her. Ja, så i stedet for mit afdrag falder 150 kroner til januar, jamen så vil det stige nærmest 400-500 kroner.
Hvis jeg køber en ny gamer-computer til 7.000, og så bruger jeg måske også lige 1.000, over 1.000 der på den anden kasker dit. Der var altså kun 800 kroner tilbage. Man kan også godt se det på den måde. Det kan ikke blive værre end... Altså hvis jeg trækker den der kasker dit nummer 2 helt i bund, altså minus 20.000, så bliver afdraget omkring 1.700 kroner om måneden. Så man kan også sige det på den måde. Det kan ikke blive værre end minus 1.700, hvis jeg nu bruger den anden kasker dit går 0. Så man kan også gøre det der for at betale den der kasker dit nummer 1 ned, og så sæt afdrag til kasker dit nummer 2. Sæt det ned til 4% af saldoen eller et eller andet lavt. Så kan man også gøre. Så man lader bare være nu. Jeg gider ikke at lave flere ændringer nu, fordi jeg har brugt 8 år på det her. Jeg gider ikke at forlænge noget som helst, fordi der er allerede gået 8 år. Der er gået 8 år, så jeg skal ikke forlænge noget som helst, fordi jeg har gået rigtig mange år. Der kommer til at gå hele næste år også. Altså, når vi står her i gang, hvis jeg står her til december, jamen så har jeg stadig gæld, men så har jeg 1.700 mere måned. Fordi så den der kaskredit, eller shopkredit, skulle gerne være 0 kroner i november. Så vil jeg have 1.700 kroner mere måned til næste år, op i det år, et år. Så den tid blev mindre, fordi så er vi i januar, i starten af året lige pludselig. Så det kan da også godt være, hvis jeg har nogle ekstra penge. Jeg ved ikke, hvordan mit liv bliver de næste år. Jeg ved ikke, hvor jeg skal bo hen og så. Nej, det kan også godt være, at jeg betaler ned til 0 kroner i oktober. Altså, hvis der mangler 1.500 kroner eller så i oktober, hvis der mangler 1.400 kroner, kan også betale det ned på 0. Og september, der står efter sommerferien, når der mangler under 3.000. Hvis der mangler 2 gange 1.400 kroner. Hvis der mangler 2.800. Altså august her, så mangler så... Når jeg betaler september, så mangler der 2 gange 14, så mangler der 2.800 kroner, når jeg betaler her i september. 2 gange 1.400 plus 2 gange 300 gebyr. Så kan også betale 2.800 ind, når min YouTube-penge kommer her, den 25. der. Kunne også gøre det. Så kunne vi også skrive det ned her, så når YouTube-penge kommer. Så... Skal jeg shoppe kredit 0 kroner. Prøv det, så mangler der 2.800, fordi så kunne jeg måske tage 2.000 for min YouTube-penge, og så kunne jeg så tage 1.000 for min egen et eller andet der. Skriver vi, ja. Shoppe kredit 0 kroner. Og så kan vi skrive gæld. Gæld 2.800, sådan cirka. Så det vil det være lige nu. Vil det være 2.000, man kan også betale ekstra penge ind. Jeg kan også sætte et par hundrede kroner ind i gang med. Det kunne jeg også gøre. Så de 2.800 kroner, det blev til 2.500 kroner eller sådan. Så det kunne vi også gøre det, så simpelthen betale ud. Fordi så har jeg så 1.700 kroner allerede til oktober. 1. oktober, så skal jeg ikke vente. Så det er 2 måneder tidligere, så skal jeg ikke vente hertil. Så for den der shop, fordi så også hvis jeg skal flytte og sådan nogle ting. Og måske også allerede til august, men jeg kan ikke gøre det hurtigere, for så vil det så kræve, at jeg sætter en 1.000 kroner seddel ekstra ind. En 500 kroner seddel ekstra ind på den der shop, fordi... Så.
Men lad os, der er lang tid til. Lad os først lige komme igennem vinteren og betale ind til april måned, når jeg står her og betalt igen til april. Så lad os se, hvad der sker. Så gider jeg ikke tænke så langt. Hvis der er langt måned nu her, vi skal gennem hele december her.